Hej, jeg hedder Grethe. Jeg har lige været til den mest fantastiske koncert her i Fredensborg i den magiske have. I et helt sindssygt, kreativt og overjordisk miljø, som det er som at træde ind i en eventyrverden. Og da jeg sad og lyttede til musikken, så tænkte jeg faktisk, at det her det eventyrmusik, det løfter en ud af hverdagen og ind i en helt anden tilstand af sådan... Sådan fravær af kontakt med den almindelige hverdag, men i kontakt med den overjordiske hverdag, overjordiske tilstand. Og musikerne, udover de er virkelig, virkelig dygtige og prof og sangerinde, når hun er simpelthen, hun har den en magiske stemme, så formår de også ligesom at samle det hele til en helhed, der giver en helt speciel dynamik. Og tonerne er så... Og så kraftfulde, de fører en ud og ind af magiske verdener. Og til sidst var der sådan nogle helt utrolig overjordiske toner, der kørte mig lige ud, som om at jeg fuldstændig var væk fra den her verden og bare luft ud i rummet og bare var sammen med hele universet. Virkelig, virkelig fantastisk og bemærkelsesværdig oplevelse.